Mobiltelefonens succes kan sammenlignes med den personlige computers betydning for vores arbejds- og privatliv. I disse år tager den elskede kommunikations- og legetøjsgenstand et kvantespring ind i kommunikationssamfundet. Vi har set på, hvad man egentlig kan forvente sig af fremtiden. Der er mange mobiltelefoner at vælge imellem, hvis man lader sig konfrontere med butikkernes udvalg. Men det skal man ikke lade sig skræmme af, for de fleste steder kan man få kyndig hjælp og vejledning. Kent, hvis nu man har sat sig for, at man vil købe en mobiltelefon, hvad er det så, man skal overveje, før man overhovedet går ind og kigger på en? Ja, man skal finde ud af, hvad det er, man gerne vil med den her telefon. Hvor langt man vil gå med den, om man vil have en med farveskærm på, for eksempel, som er noget af det nye, vi har på markedet i dag her. Om man skal bruge den til sms-beskeder, om man vil bruge den i forbindelse med sin bil, hvor man gerne vil have den lavet en montering osv. Er der forskel på så, om det er erhvervsmæssigt, eller om man er et ungt menneske, eller om man er en, der bare skal bruge den i fritiden? Er der stor forskel på, hvilket behov folk har, som kommer ind hos dig, eller kunderne har? Ja, det strækker sig med en meget stor spændvidde, vil jeg sige, hvor de hele unge mennesker, de vil måske gerne have et eller andet med smart design. De vil gerne have noget, hvor der ligger nogle muligheder i. Kontra hvis vi går i en ældre generation, hvor når vi snakker rent privat, som vil måske gerne vil have en telefon, der kan det mest basale ting, og så ønsker de en ikke at have mere at bruge den til. Hvad gør du, når nu at der kommer en kunde ind som mig, der ikke ved ret meget om mobiltelefoner? Hvad er så det første, du gør? Jamen det er at prøve at høre, hvilke krav og forventninger du har til den her telefon, du egentlig gerne vil have. Prøv at pege mig lidt ind på, du kunne godt tænke dig en, der kan skrive sms-beskeder. Du vil egentlig gerne have en telefon, der har et modemforbindelse, fordi du har en bærbar PC. Og prøve at få de her krav og forventninger bragt på banen for simpelthen at høre nærmere ind til, hvad det er, du har brug for. Og hvis nu vi lader som om, at jeg så var en ældre person, som kom ind hos dig og skulle have en mobiltelefon, hvad var det så for en model, som de fleste går efter, eller der er mest populær for ældre? Det kan man ikke sige som sådan. De ældre vil jo gerne have, som måske ikke er helt fortrolige med de her nymodens ting, der er kommet på markedet, de vil måske gerne have noget, der er nemt at have med at gøre. De vil gerne have en telefon, der er nemmere at sætte sig ind i, hvor vi så må på bedste formåen må komme med vores bud på, hvad det er, vi mener, der kunne være en god ting for dem at starte ud med. Omvendt, vil de unge så godt have mobiltelefoner, som er meget avancerede og som kan en masse, eller er det sådan noget som designet, der tæller for, hvad de vælger at købe? Det er lidt af hvert, vil jeg sige. Det er både design, men også hvad de kan. Fordi det er klart, at det er et form for profiler at stille sig selv for at overskue, hvad det er for en type telefon, man har. Så det er da helt klart, det der har en ting at sige, at funktionerne, det er meget med, at de unge gerne vil have en masse funktioner. Det kan godt være, at de ikke bruger dem nu her, men det er sådan, som mange opfatter det i hvert fald. Kan du sådan tage et par eksempler på telefoner, hvad de kan af forskellige ting, hvis du tager et par af de mest populære modeller, som måske også er lidt forskellige? Mm-hmm. Man kan tage sådan noget som Nokia 3310, som er en af de meget berømte telefoner i øjeblikket, som der bliver solgt massevis af over det hele. Og det, der gør sig gældende med den, som gør, at mange folk vælger den, det er, at den er ekstremt nem at finde rundt i. Og man har en masse muligheder med at skifte front, ringe, toner, logo osv. Og vil man have noget, der er lidt mere avanceret end den, så kan man få en tilsvarende model, hvor der er VAP i. Og VAP, det går simpelthen bare ud på, at man kan gå ind på nogle deciderede hjemmesider og søge på noget økonomi, finans, sport, hobby osv. Er Nokia stadigvæk, nu nævnte du selv Nokia, er Nokia stadigvæk det mest populære mærke inden for salg af mobiltelefoner, og nu refererer jeg sig til unge, altså det de unge køber? Inden for de unges verden er det en meget populær telefon, ja. Blandt andet fordi man har de her muligheder med at kan skifte covers på dem, eller det vil sige fronte og ting og sager. Men hvis man kigger bredt over det hele, så vil jeg sige nej. Der er mange nye spændende produkter på vej, som er lige så interessante som Nokia. Hvad med prisen? Gør det ikke noget? Det gør det også. En del jo. Men igen, afhængig af, hvad for en type kunde vi snakker om. Lars, når nu vi snakker fremtid og mobiltelefoner, hvad er så fremtiden inden for mobiltelefoner? Fremtiden går helt klart i retning af, at vi ønsker at integrere vores arbejdsliv med vores fritidsliv. Det vil sige, at vi vil gerne kunne tage kontoret med hjem, vi vil gerne kunne tage det, vi har derhjemme med på kontoret, vi vil gerne kunne tage det hele med ud i naturen, og vi skal kunne gøre det hele, uanset hvor vi befinder os henne. Og det er jo så ligesom et krav, som der bliver stillet, som vi kan se, der bliver
fulgt op på via de produkter, man begynder at kunne se dukke frem. Blandt andet sådan noget som farveskærm på mobiltelefoner, ved at blive stort. Personlige kalendere med farveskærmer. Mulighederne for at integrere sin personlige kalender med en mobiltelefon, for derigennem at kunne gå på internettet, søge informationer. Man kan koble op til sin arbejdsplads eksempelvis. Man kan få sin e-mail leveret der, hvor man nu måtte befinde sig. Og det er ligesom de krav, der kommer og udmønter sig i nogle produkter. Har I allerede nogle af de produkter på hylden, eller er det fremtid? Heldigvis kan vi så allerede præsentere nogle af vores produkter i dag, og vi har dem på hylderne. Det vil altså mobiltelefoner med farveskærm, som kan modtage e-mails, som man kan læse og man kan sende. Og det vil altså personlige kalendere, elektroniske kalendere, hvor man ligeledes er i stand til at modtage e-mails, man er i stand til at gå på internettet, hente oplysninger, som man kender det fra sin arbejdsplads eller fra sin hjemmecomputer. Ja. Er der lige pludselig alt det her tilbehør til mobiltelefonen, er det udover det et udtryk for et behov hos brugerne selvfølgelig, er det så også et udtryk for, at markedet er mættet af mobiltelefoner, og I nu skal finde på noget nyt? Det kan man selvfølgelig godt sige. Det er jo ingen hemmelighed, at markedet selvfølgelig er mere mættet nu, end det var for 5 år siden. Alle mere eller mindre har jo i dag en mobiltelefon. Så vi ser, at salget af mobiltelefoner i dag går i højere grad på gensalg. Det vil sige, at det er folk, som går på deres anden eller tredje eller fjerde mobiltelefon. Så ja, man kan godt tolke det som et udtryk for, at vi selvfølgelig skal finde nogle nye og nogle interessante produkter, men det er også noget, som er i fin stil med de krav, der bliver stillet i omgivelserne. Ja. Hvis nu, at jeg har købt en mobiltelefon, og jeg kommer hjem, og så er der lige pludselig nogle af funktionerne, jeg simpelthen ikke kan finde rede i. Jeg ved godt, jeg har en manual med hjem, men alligevel kan jeg simpelthen ikke finde ud af det. Nej. Har I så nogle service, sådan, så man kan vende tilbage til jer og få hjælp? Ja, vi har jo vores kundeservice, som man altid kan få fat i, hvis man forestiller sig, der kommer en kunde ind til os. Og i løbet af aftenen finde ud af, at der er lige nogle ting, jeg egentlig gerne vil have lidt mere styr på. Og man ikke kan få fat i os, så er der vores kundeservice, man kan ty til. Og de er så åbent fra kl. 8 til kl. 20 hver dag. Så man trods alt lige har en mulighed for at få besvaret nogle spørgsmål. Ellers er man altid ekstremt velkommen til at komme ned til os, for at få den fornyende viden, man gerne vil have suppleret op på. Så købet er altså ikke slut i det, man går ud af butikken, man kan vende tilbage til jer? Absolut ikke, fordi vores fornemmeste opgave det er at få nogle vel tilfredse kunder, som vi kan få lov til at servicere næste gang, de skal ud og have noget nyt til deres telefon også.